Der. Øve, du skal ikke have den på tripod. Scene 6, indstilling 1. Take it. Hej mor. Scene 6, indstilling 1. Take 2. Hej mor. Scene 6, indstilling 2, take 3. Hej mor. Hej. Så skal vi lige have lidt ro. Er det ikke lidt for lavt? Jeg nåede ikke at sige scene 2 indstilling. Ja, men... Scene 2 indstillingen. Jeg kan ikke huske, hvad det er, vi kom til alligevel. Ja. Jeg prøver det om igen. 17. scene. Indstilling 1. Take it. Har du det skidt? Nej. Altså, det er jo ikke for sent. Hvis du gerne vil med i morgen til begravelsen. Hov. Skal vi lige tage den igen? Ja. 17. scene. Indstilling 1. Take 3. Har du det skidt? Nej. Men altså, det er jo ikke for sent, og jeg skal til lige hoste. Hvad kom vi til at gøre? 5. 17. scene. Indstilling 1. Take 5. Har du det skidt? Nej. Men altså, det er jo ikke for sent at ombestemme sig, hvis du gerne vil med i morgen til begravelsen. Altså, hvad er der mere? Vi vil afbryde det. Vi har tallerken med i baggrunden. Du larmer! Ej, vent. 17. scene. Indstilling 1. Take 6. Ej, hvorfor skulle jeg lige komme med at have det skidt? 17. scene. Indstilling 1. Take 7. Har du det skidt? Nej. Ej, det er altså ikke seriøst, det der. Ej, det er jeg virkelig, virkelig ked af. 17. scene. Indstilling 2. Take 1. Har du det skidt? Hold mund! Okay, så det er det. Kan man høre det? Ja. Det er utroligt. 17. scene. Indstilling 2. Take 3. Har du det skidt? Nej. Altså, det er jo ikke for sent at ombestemme sig, hvis du gerne vil med i morgen til begravelsen. Altså, jeg forstår ikke, hvad det er med jer. I er som helt besat af den begravelse. Kan man høre min mave? Det er altså min mave. Nej, jeg kan ikke gøre for det. Jeg har lige spist. 17. scene. Indstilling 2. Nej, okay. Hvad skete der? Uden på hospitalet. Så skal I vaske. Uden på hospitalet. Take it.
Det kan ikke passe, at hun skal... I må da have et eller andet, et spor. Nummerpladen måske. Ej, men kom nu. Det kan da ikke... Scene 18, indstilling 6. Bare hop og skru op. Jeg tror, vi klipper det om over. Du skal lige sige, hvad det er. Måske. Nej, undskyld, bare gå. Jeg skal fortælle dem, hvad de så skal Ja, lave der. Hvorfor er I ikke gået i seng endnu? I skulle være i seng nu. Hvilken farve? Blå. Hvorfor er I ikke i seng endnu, piger? Hvilken farve? Gul. Hvorfor er I ikke i seng endnu, piger? Scene 29, indstilling 2, take 1. Så er jeg blevet kørt ned, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Er hun okay? Hun er ikke okay. Vi er ikke okay. Vi? Stop. Scene 29, indstilling 2, take 2. Så er jeg blevet kørt ned, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Er hun okay? Hun er ikke okay. Vi er ikke okay. Vi? Jeg kan ikke overskue det. Men hvis der skulle ske noget igen... Scene 29, indstilling 4, take 4. Du skal stå op, når vi starter. Det var det, jeg sagde til jer. Jeg Nå, Sarah. Hvorfor kan du den ikke? Jeg synger på engelsk. Jamen, jeg synger på dansk. Ja, det synes jeg, du er nødt til. Ja, vi skal synge på dansk. Nej, det synger da. Når jeg begynder på dansk, så Det er skal du jazz. også gå videre. Det er jazzstandard. Jeg gider Alle skal slet ikke. begynde at Jeg synge går nu. engelsk. Fedt, det er her, jeg bor, så bliver jeg nødt til at blive her. Down, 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 down. It's one for the money, one for the show. Det behøves vel ikke den der nu. Skal vi ikke holde lyset? Det er løgn, seriøst. Scene 29, indstilling 2, take 1. Med lys for omværket. Og det er faktisk meget fedt, det her. Du skulle næsten lige have haft det stativ med. Jamen det overvejede jeg lige, men jeg tænkte bare, det var svært at bære rundt på herude. Det var ikke svært, men Du har sådan en lidt. bil. Jeg ved ikke, hvordan jeg går tilbage. Nej, hvis du trykker på hjem-knappen, så hjælper det. Det er sådan en, hvor der er et hus på. Det er sådan en, der er for eksempel. Jeg har fundet. Det er en lortetelefon. Så bare tryk på den røde for at slukke skærmen. Fancy. Ja, og nu håber vi så han svarer. Nu sidder vi så og venter på Søren, han svarer. Det håber du. Vi kan jo godt tage nogle, så bliver bra. Vi filmer det bare i HD det første, så kan vi lige gå ud og lege lidt med det. Ja, vi går ud og leger. Jeg skal nok bilen. Okay, så slukker jeg optagelsen her. Bare lige en test. Ja, nu går ud på den her pind herude, så er det perfekt. Så føler man er ude på vejen. Det var sindssygt svært både at indstille. Kunne der ikke være en, der stod og stillede fokus? Jo, sagtens. Skal bare dreje den vej. Ja, fordi så koncentrerer man bare om at holde stille. Du skal lige starte med at dreje den lidt længere til højre. Der. Sådan der, ja. Så prøv. Og jeg stopper. Ej, jeg er geni! Geni!
Synes I ikke også? Fredericia! Fuck ja, den her by er ikke stor nok for mig. Okay, den er helt stor. Jeg vidste ikke, det var musikvideo til en hiphop sang, vi var ved at lave i stedet for lige pludselig. Yo, what up, bitches? I'm in the house! Jo, jeg tror, det skal være med bagom. Jeg ved ikke, hvorfor det styrer. Jeg har 2 bagom optagelser, det er begge 2 med dig. Kan man sige ikke, om det er dig og mig, der har lavet filmen? Jeg har med på halvdelen af tiden nu. De forvirrer for meget. Hvad siger du? Det kan jeg godt se. Prøv at dreje den vej der. Jamen, jeg er lige ved at filme bagom materiale. Nå. Okay, men Mark, så kig den vej, mens. Hvad er det for en situation, vi befinder os i nu? Ud for en bil, Mark! Vi tager film over Lillevældsbroen over på den nye Lillevældsbro. Night-montage. Ja. Nu gider jeg ikke filme mere. Modsatte vejbane af den. Der kommer en bil på et tidspunkt, så kan jeg sætte mig på den modsatte vejbane af den. Sådan lidt lavt, så kan vi få en god Nej, det kan du ikke. Altså, hvad hvis bilen den stopper mig op? Hvis jeg sætter mig på den modsatte vejbane. Ja, den tænker du 7-8. Ja. Er du zoomet ind eller ud? Nå, så skal du lave den der ud om. Du kan bare lige hurtigt. Jo, jeg er faktisk zoomet. Stille hurtigt på broen. Ja, kom lige ud. Hurtigt ind på broen. Så kigger jeg denne vej. Så ja, vi holder øje den her vej. Der kommer en bil af den. Du kan godt nå at filme. Ja, her går vi så sammen med vores 2 folk fra filmprojektet. Du siger, at... Scene 14, indstilling 3, take 1. Hvad kan du bedst lide? Herre eller damehåndbold? Scene 14, indstilling 7, take 2. Scene 14, optagelse 7, take 3. Scene 3, indstilling 1,3, take 1. Som hver enkelt havstykker. Skriv de noter! Du kan ikke sige det. Jeg har også godt hørt, hvad du siger. Du må fjern, meget fjern. Det er også fordi, jeg står i en anden ende og fæsler, og så slår hun brudt nu. Nej, de skal være lydløse. Så er det ikke mørkt. Nej, det lyder som om det regner. Det flytter altså ikke noget. Det regner så heller ikke, det havler. Lad os skynde os lyder. Nu! 7 svisker. Og en halv. Scene 3, indstilling 1,2, take 1. Se nu til... Den skal være i Frankrig. Jeg er ligeglad. Prøv lige igen. Okay, nu. Se nu, tag jer sammen. I skal allerede aflevere i morgen. I skal fremlægge. Se at få taget nogle noter. Take 2, rundt om NS. Hvordan blev det?